Hej, og velkommen til den her Ninjago-video, hvor vi skal snakke om Ninjago sæson 17. Jeg tænker, vi starter om altså det her sæt. Så jeg synes, man kan se oppe i toppen af en af de der, for eksempel, hvad hedder de, tårer. Der synes jeg, det ligner, man kan se Mr. Wu, der står deroppe. Jeg ved ikke, om det faktisk er rigtigt nok, men det synes jeg. Der står også to andre mennesker, vi ikke rigtig kender, der. Dem ved jeg heller ikke, hvem der er. Det var bare den her korte video, jeg lige havde tænkt at lave. Så hvis I gerne vil have flere, hvor jeg snakker om de andre sæt, så like, jeg ved, det kommer.